taler om noget. Det går hun på. Er der nogen, der har? Ja. Nummer 30. Marco. Nej. Det er der ikke, jeg har selv. Hvem har nummer 30? Nummer 30. Han er på BC. Det er nummer 30. Er der ingen, der har nummer 30? Så nummer 30! Så er I alle sammen videre. I er videre på, at I går videre nu. Er I klar? Godt. Næste nummer er... Nummer 30. Nej. Nummer 69! Hvem har nummer 69? Det er vores bror. Hvem er den rødt? Jelle! Jelle, kom lige ud. Har du nummer 69? Har du vundet? Jeg har vundet. Jelle! Har du vundet Jelle? Jelle! Opvasken. Ja. Jette, kom her, Jette, lad være god i Jette. Jette! Jette kommer lige og fortæller, hvad du har vundet. Kom og sig det her. Kom og sig det her, Jette. Kom og sig det her. Du har været. Sig. Du har Vagn har vundet et gavekort til frisør. Frisør Clark. Det ser du på gavekortet. Og Vagn, han er vild med camping, så det gælder om campingvagn. Ja da. Men vi tager et lov mere. Er blander, jeg kigger ikke. Er den næste også en... Yes. Her kommer der et nummer. Bare nummer. Det er et nummer. Kom an. Nummer... Nummer 3. Hvem har nummer 3? Hvem har nummer 3? Nummer 3. Det er fint. Hvis ingen har nummer 3, så går vi videre. Nummer 3 er ude. Videre. Næste nummer bliver... Nummer 75. Hvem har vi derovre? Har du nummer 75? Har du det? Se, forsøg nu. Og du trænger selv. Ja, det er faktisk. Skide. Sådan! Vi kunne lige lade pulsen med det. Det sidste vi har. Har vi der på det?
aften sidste uge på Admin, det bliver jo som sidste gang en gave fra den syvende himmel. Et sted, hvor at jeg har stået lærer. Det vil sige i 10 år nærmest, og 12 år tid til det. Med senge. Så hvis nogen har lyst til at vide noget om senge til, bare gå til mig. Jeg skal nok fortælle alt, hvad der drejer sig om madrasser og det hele. Men den syvende himmel, som sidste gang, de indvillige i og at give os en præmie på en pris, der hedder 2.000 kroner på en dyne og en pude i udsatspris. Og den får I selvfølgelig her. Så det er kun et spørgsmål om, hvad jeg svarer jeg på den nu. Nej. Vi kan også godt vente en halv time til at fejre med alle sammen, så finder det rigtigt nu. Måske vi gør det, men så skal vi bare tage det så. Jeg tager den nu. Nummer 52. Det er det. Er det dig, Hanne? Nej, for satan. Wow! Det sidste nummer, jeg trækker i aften, det er et kys med mig. Og den, der har det hemmelige nummer, det er nummer 19. Så hvem har fået det kys med mig? Nummer 19. Nummer 61! Undskyld, vi vælger rundt. Nummer 61 har vundet et kys med mig. Okay. Der er ingen, der vinder. Ja. Damer og herrer, det var aftenens lodtrækning, og jeg håber, I har hygget. Har du kys? Skal vi kysse dig? Okay, så lad os gøre det, Tommy. Altså, hvis du ikke kan få den der nummer 19, så vil jeg gerne være stand-in. Så kom der herop. Vi er altid friske på en udfordring, måske. Vi kan også bare trække de nummer, så, som siger, at... Nu er gaven væk. Nummer 19. Nå, jeg håber, I synes, at det var en sjov og lille bitte. Lodtrækken, og vi gør, hvad vi kan i vores forening, for at gøre det så sjovt som muligt. Vi er jo ret nye, og vi har ikke ret meget erfaring her at gøre, men vi gør det så godt for jer, så vi er udkendt. Det håber jeg, I ved. Så. Og vi har rigtig mange diskussioner, og vi har rigtig mange af det andet. Det er for at gøre det så sjovt for jer som muligt. Helt meget godt. Så tak. Hey. Er I klar til noget mere rock and roll, du? Eller vil I hellere høre om mig, synes jeg? Det er dejligt.